tiden op til, under og efter 2. verdenskrig, var det en udbredt forventning, at den værste trussel om krig kom fra luften. Unopposed bombing raids sent defenseless civilians fleeing in stark terror. Fly kunne med kort varsel dukke op på himlen, og bomber kunne falde mod jorden. Krigen var i den forstand blevet total og ville ramme hele samfundet og civilbefolkningen. I USA sang skildpadden Bird i starten af 50'erne, at alle skolebørn skulle lære at dukke sig og tage dækning. Duck and cover. Budskabet i filmen var ikke til at tage fejl af. Søg dækning, og du forbedrer dine chancer for at overleve et muligt angreb med atomvåben. Be sure and remember what Bert the Turtle just did, friends, because every one of us must remember to do the same thing. I USA var den kolde krig og truslen fra atomvåben tidligt flyttet ind i hverdagslivet. Der er uro i verden. Vi håber, at der ikke bliver krig. Hvis den kommer, ved vi, at den rammer alle. Også i Danmark var myndighederne optaget af, hvordan man kunne beskytte civilbefolkningen mod følgerne af krig. Men det var ikke helt som i USA. I denne film skal vi se, hvordan myndighederne forsøgte at beskytte civilbefolkningen ved at foregribe og skabe en forestilling om den næste krig. I foregribelsen lå blandt andet et ønske om at mobilisere og disciplinere befolkningen ved at anspore danskerne til bestemte handlinger. Her spiller civilforsvaret den helt afgørende rolle. Civilforsvaret blev oprettet i april 1949. Det var få dage før Danmark tiltrådte Atlantpakten og dermed valgte side i den begyndende kolde krig mellem USA og Sovjetunionen. Civilforsvaret var et humanitært forsvar, adskilt fra det militære. Det hørte hjemme under Indenrigsministeriet og bestod ud over en statslig styrelse og et mobilt civilforsvarskorps af et lokalt organiseret beredskab, hvor både kommuner, politi, brandvæsen og frivillige skulle bidrage. I de tidlige 50'ere var det vigtigste fokus at udbrede kendskabet til den nye organisation, at rekruttere frivillige og at retfærdiggøre de investeringer, man foretog. Det kom til udtryk i film, der blev vist i biografer og til offentlige arrangementer, hvor man vævede frivillige. Hele landet er snart skrubtosset, og brusning og hets fra morgen til aften. Jamen du godeste. Hold larm bare, det er ikke andet end skidt samvittighed. Filmenes narrative krog var ofte en uoplyst eller skeptisk borger, der blev overbevist om civilforsvarets værdi. Nå, nu skal vi se for at lave en brandmand ud af dem. Ja, vel. Prøv se. London, 1941. I filmene er det tydeligt, at den sidste krig var skabelonen for den næste. Men krigen var også et abstrakt fænomen, der sjældent blev konkretiseret. Hensigten var netop ikke at skræmme publikum, men at gøre det klart, at katastrofen kunne indtræffe. Og hvis det skete, var budskabet, at et stærkt og kollektivt organiseret civilforsvar kunne gøre en afgørende forskel i forhold til evakuering, brand, redning og sociale opgaver. Det ser vi tydeligt i filmen Civilforsvaret fra 1951. Og der er mange opgaver, der skal løses. Der er brug for et stort, frivilligt mandskab, både kvinder og mænd, til brandtjeneste, til redningstjeneste, til meldetjeneste, til evakuering og til meget andet. Det kollektive islet var tydeligt i præsentationen af frivillige i uniformer og i fremvisning af materiel som brandslanger og lastbiler, som her i filmen Befolkningens Beskyttelse fra 1953. Kvindelige frivillige spillede en særlig rolle. Kvinder blev tilskrevet særlige evner for omsorg og forplejning, og tanken var, at de inden for civilforsvaret kunne udstrækkes til hele samfundet. Det er kendetegnende for de tidlige 50'ere, at atombomben eller en mulig atomkrig ikke vis særskilt opmærksomhed. Frygten for atomkrigen blev omtalt i den offentlige debat. Men som i civilforsvaret blev atombomben endnu ikke anset for at udgøre en presserende ny trussel. Krigen, der truede, var ofte et abstrakt fænomen. En katastrofe ude i fremtiden. Og i det omfang, den blev givet form, var det med henvisning til luftbombardementer i 2. verdenskrig.
Atombomben spøgte måske i baggrunden, men den blev forstået mere som en stor bombe, end som et radikalt anderledes våben. Bringer vi 10 år frem i tiden, er kontrasten tydelig. Her i filmen Luftangreb fra 1959 er oplysning om atomkrigen rettet til den brede befolkning det vigtigste formål. Der er større fokus på den civile, ikke uniformerede, almindelige borger, og hvad han eller hun kan gøre for at redde sig selv og sine nærmeste. Den størrelse har man en chance for at redde livet, hvis man gør det rigtige i det sekund, man ser lysglimtet. Lige under bomben vil et område være næsten fuldstændig ødelagt. Det er også kendetegnende for filmene i slutningen af 50'erne og starten af 60'erne, at de tager udgangspunkt i hypotetiske, men meget detaljerede scenarier. Det kan være en mindre atombombe over en dansk købstad, som her i filmen Civilforsvar, eller det kan være en stor atombombe, der er kastet over en by i et naboland. Den detaljeringsgrad er også afspejlet i stilen i filmene. Den er mere realistisk, og i hvert fald tæt på hverdagen. Fortællingerne tager i højere grad udgangspunkt i den enkelte borgers liv og aktiviteter, og viser et samspil mellem civilforsvaret og den enkelte borger. Det ser vi for eksempel her i filmen Radioaktivt nedfald, der har dystre undertoner. Indtil nu har det været civilforsvarets opgave at holde befolkningen underrettet med mindst mulig forsinkelse. Fra nu af er det først og fremmest afhængigt af den enkelte, om der kan blive tale om en blot nogenlunde virkningsfuld beskyttelse. I tilfælde af atomkrig har borgeren et stort ansvar for at sikre sin egen og sin egen families overlevelse gennem forberedelse og planlægning. Det statsligt organiserede civilforsvar spiller en væsentlig rolle i forhold til at informere, redde dem, der reddes kan, og i det hele taget at rydde op. Men der er også en klar anerkendelse af, at mere vil være op til den enkelte. Kommunikationen på det her tidspunkt er delvist en reaktion på den nervøsitet og frygt for atomkrigen, som kom til udtryk i offentligheden. Den situation kulminerede i starten af 60'erne, hvor den danske regering udsendte pjecen "Hvis krigen kommer" til alle landets husstande. Pjecen illustrerer de skismager, som prægede civilforsvaret. Tanken om at forsvare civilbefolkningen var ikke blevet opgivet, og borgerne skulle stadig have tiltro til myndighederne. Men der var grænser for, hvad civilforsvaret kunne gøre i forskellige situationer. Alle borgere måtte tage forholdsregler. Det er nærliggende at spørge, hvorfor kom reaktionen på atombomben så sent, og hvad var der sket i det forudgående årti? Udviklingen kan forstås gennem to forbundne forhold, der havde rod i atomvåbenteknologiens udvikling. Det handlede ikke mindst om våbenkapløbet og udviklingen af brintbomben, et kernevåben, der var mange gange kraftigere end atombomben, der blev kastet over Hiroshima. I offentligheden blev brintbomben for alvor kendt efter den amerikanske prøvesprængning på Bikini-atollen i foråret 1954. Bomben var 600-800 gange større end Hiroshima-bomben, og den forårsagede store mængder radioaktivt nedfald. Radioaktive partikler, som vinden spredte over store områder. Både brintbomben og det radioaktive nedfald, hvis egenskaber og farlighed blev genstand for offentlig debat, var med til at forandre forestillingen om krigen. Vigtige internationale stemmer, lige fra paven og Nobelprisvindende videnskabsmænd, til politikere og førende intellektuelle, indså, at en sådan krig ikke måtte eller kunne finde sted. We think that the policy which is being pursued by the Western powers is one which is almost bound to end in the extermination of the human race. And some of us think that that might be rather a pity. For nogen var alene risikoen svær at leve med. Den nye forestilling om atomkrigen fik betydning for, hvordan man forberedte sig på at overleve en sådan krig. Den mest markante forandring i civilforsvarets visuelle kommunikation, det var, at atomkrigen og spørgsmålet om radioaktivitet og nedfald fik mere opmærksomhed, som vi ser her i filmen Radioaktivt nedfald fra 1961. Landet ligger nu udsat for det radioaktive nedfald. Ikke alle har fået advarslen i tide. Med det fokus fulgte også en anerkendelse af,
at meget vil være op til den enkelte, og derfor måtte oplysning rettes mod hele befolkningen og ikke primært mod frivillige. Den farlige situation strækker sig langt ind i fremtiden. Når I kommer op fra beskyttelsesrummet, vil hver eneste ting, hver eneste del af hverdagen være under mistanke for større eller mindre radioaktiv forurening. Skiftet i kommunikationen var der både gradvist og uensartet. I planlægningen af det civile beredskab, der var fokuseret på, hvordan den danske stat og det danske samfund kunne fortsætte med at fungere efter en atomkrig, der var udgangspunktet, at en krig med brintbomber kunne komme. Det førte blandt andet til konstruktionen af regeringsanlæg Vest i Rolskov. Ideen var, at regering og kongehus kunne evakueres til sådanne anlæg i tilfælde af atomkrig. I dele af civilforsvaret forberedte man sig på at redde menneskeliv i en situation, hvor meget små atombomber blev kastet over mindre danske byer. Tanken var her, at det scenarie kunne være nyttigt i randområderne langt fra Ground Zero, hvis der var tale om større bomber. Der vil altid være noget at gøre. Nogen at hjælpe, som det lyder her i filmen Civilforsvar. Der vil være sammenstyrtninger og brænde, og der vil være mange overlevende. I nogen afstand vil kældre og beskyttelsesrum yde beskyttelse mod A-bombens virkninger, og der vil altid være store områder, hvor civilforsvaret kan redde mennesker og værdier. I uddannelsessammenhængen blev fotografier retuscheret med det formål at give civilforsvarets personel en idé om de forhold, de skulle arbejde under, efter at en bombe var kastet. Som vi ser på billederne her fra starten af 60'erne, var bygninger væltet, og det var svært at komme frem. Hvis man er ude i det fri, får man hele strålingen. Den oplysning, der var rettet mod befolkningen, fik også delvis karakter af uddannelse. Det gælder for eksempel i forhold til radioaktivitet og det radioaktive nedfalds egenskaber. Blandt løsningerne var at skærme sig mod radioaktiviteten ved, at alle rykkede under jorden. De forskellige scenarier var både udtryk for, at truslen fra atomkrigen var mangeartet, og at der var grænser for, hvor meget civilforsvaret kunne stille op i tilfældet af en omfattende atomkrig. Truslen, der kom fra oven, forandrede sig altså i den tidlige kolde krig. I foråret til pjæsen, Hvis krigen kommer, formulerede statsminister Viggo Kampmann det sådan her. De moderne våben kan ramme os, selvom landet ikke angribes direkte. Og de våben skelner ikke mellem civile og militære mål. Det blev i stigende grad erkendt, at den næste krig ville være en krig med kernevåben, og at disse våben stillede civilforsvaret over for en ny og vanskelig opgave. Hvis dette sker, vil verden ikke være den samme. Det er befolkningens og civilforsvarets opgave at beskytte mennesker så godt som muligt mod det, som ikke må ske. Alle danske borgere måtte vide, hvad der kunne ske, og hvad de kunne og burde gøre, hvis det skete. Hvornår gik de hjemmefra? Gik klokken 9. Ja, og de mener ikke, de har slukket for gaden. Ikke sikker på det. Men det stillede store krav til myndighedernes og befolkningens forestillingsevne. Ingen vidste præcist, hvordan en moderne atomkrig ville se ud, men det var blandt andet civilforsvarets opgave at forestille sig det og forberede befolkningen på, at det kunne ske. Film og andre former for oplysning var her nyttige redskaber. Af samme grund er civilforsvarets visuelle kommunikation en god indgangsvinkel til at forstå afgørende tendenser og udviklinger i civilforsvarstanken i den tidlige atomalder. Det var en periode, hvor forestillingen om den næste krig, og derfor også forestillingerne om civilforsvar, var under forandring.